bro. Ja, vi filmer. Det med lækker morgen. Mille, 13, Claus A, 27, Hans, 4, Carsten, 26, Claus L, 22, Kenny, 1, Jens, Allan, 23, Claus L, 28, Mikkel, 19, Bruno, 30. Tak meget til. Hvor lige en gang til. En bruger akku til turene, der er lavet op selvfølgelig, 100%. Og så er det jo en kongesyg. Det der drenge. Batteri is too cold. Men så jeg skal gennemgå, hvordan sådan en cykel fungerer. Dem der er helt nye, bruger jeres højre hånd primært. Der er i bagbremsen, og jeg har gearet. Den har kun én klinge foran, 12 bagpå. Det betyder kun én gearskifter. Forbremsen sidder selvfølgelig til venstre. Jeg plejer at sige, at man skal bremse 80-20. 80 bagpå, 20 foran. Hvis bare man hakker forbremsen, så ja, man har et lommeløb i hovedet, man godt ned af. Ja, den bag i bund. Det går helvede til. Men jeg har tænkt over det. Og så har den sådan en drop seat på. Hvor jeg har sat jeres sadelhøjder cirka, så den ligesom kører top. Så har I jeres normale sadelhøjde, hvor jeg sidst kan cykle. Så kan man trykke på knappen her, lægge vægten i sadlen, sænke den, slip knappen, så bliver den nede. Nogle af jer er nok lidt på kontor gang, når sidder på kontorstolen. Det er præcis samme funktion. Det er præcis samme princip, det er samme indmad i en kontorstol, som i sådan en sadel. Tryk på knappen, så kører den op igen. Og det har alle cykler. Noget der er vigtigt, når man skal sænke sadlen, det er, at man lige trykker oven på sadelpinden her. Altså der. Hvis man trykker her midt oven på pinden, så kører den bare træls nedad. Det går noget mere træ, hvor den kører bare som smut olie her foran. Der kommer tit nogen, der kører ned. Så står det der. Jeg har prøvet nogle gange også, at folk springer kablet, fordi de trykker alt for hårdt. Den skal bare lige have et lille bitte tryk her med tommelfingeren, så kører den altså ned. Så er den låst op til at køre ned. Så jeg kan sige allerede nu, hvis kablet springer, så er det tryk for hårdt. Det er ikke nødvendigt. Så bare tryk på knappen, så skal lov til at køre den op og ned. Det man bruger den til, det er ikke noget, jeg ved måske. Det er når man skal køre ned ad bakke. Jeg skal også nok sige det på turen, når vi kører rundt derude. Når man skal ned ad bakke, så er det meget skønnere at have sadlen væk. Kan få røven bagover sadlen. Friheden i at ikke sidde sådan her, når man kører nedad. Det er bare fantastisk at få sadlen væk. Kan få røven godt bagover. Det der balance på den her på cyklen er bare meget federe, meget sjovere. Giver det mening? Ja. Jeg skal bare spørge, hvis det er. Når vi kører på en e-bike, så er det ekstremt vigtigt, at når vi skifter gear, lige træder stille og roligt, skifter gear, kører igen bagefter. Hvis man bare jogger til og maser og skifter gear samtidig, så siger de pludselig pling, springer kæden. Jeg har selvfølgelig de her led med, men prøv at undgå det. Hvis det siger den her så er det helt galt. Hvis det stadig knaser, når man skifter gear, så prøv lige at træde lige lidt mere stille og roligt. Skift gear, kør igen bagefter. Helt til tænke over det, når jeg skifter gear. For ellers så knækker det bare for at stå ud. Og hvis jeg har samtidig, jeg har samtidig prøvet at folk bringe en kæde, og det kommer jeg nok også til at ski med det, for jeg har ledet med. Men jeg har prøvet på en af mine helt nye cykler ind til 73 sæt lange. Den har kørt 3,9 km. Så sprang, nu siger jeg idioten, for det var han lidt, sprang en kæde og bøjede klingen foran. Jeg har lige stået og sagt alt det her, jeg siger det. Så det er bare ærgerligt. Det er fandme ærgerligt. Også fordi jeg har ikke nogen ny klinge med. Kæden kunne jeg redde. Klingen ærgerligt. Han må gå hjem, så det på den der. Han var hjemme og bare i stedet. Så hvis det er små, så kan jeg bare bøje. Ej, bare lige tænke om det er sådan. Fordi folk de tænker bare, at jeg kører sgu bare. Det er også fint nok. Det skal jeg selvfølgelig også. Jeg skulle have en god dag og sådan noget, men så også bare om det er bare, hvis tingene går i stykker, så er vi lidt på det. Så tænk om, når jeg gør det. Noget i øjent. Når vi kører på en e-bike, så er det ekstremt vigtigt, at vi har godt med omdrejninger på. Hvis man kører for tung gear, og jeg er med hele turen, jeg skal nok sige det til jer, og nogle af jer vil også komme til at gøre det. Hvis man kører for tung gear, for tung kadence, så får man ikke det der bundtræk, som motoren den yder. Det siger jo, når man cykler på sådan en cykel her, og man lige får fundet den rigtige tråde, det rigtige gear, får det der moment, motoren giver, så kan man bare mærke, at det bare siger røvhul. Hele vejen hernede på motoren af, op igennem rammen, op ad bakken. Og hvis man kører for tung gear, så kan man bare mærke, at det er hårdt alligevel at køre på elcykel.
Og det vil det også være, men det er bare noget hårdere og kan få tung gear. Ligesom i, jeg ved ikke om jeg holder en bil med gear i, med manuel gear. Hvis man starter hvis man starter nede på bakken i Virkelund her og kører opad og starter i 4. gear i bilen, så går det også galt. Og det samme gør det her. Og hvis man lige giver 3 gear ned, når jeg siger det, prøv lige at give lidt mere ned, prøv lige at give de her par gear ned, så siger alle sammen, wow. Man kan mærke, at man får det der bundtræk. Det er bare meget fedt at køre på. Vi starter med at køre ned på hernede bagved i Østerskoven og bare køre på normale skovstier og stille og roligt langs søer og nyde den tur der. Så ender vi over på sporet i Vesterskoven. Og det er jo bygget til mountainbike. Kurver, hvor han har kørt det, tænker jeg, kunne jeg forestille mig. Kurver op og ned og sådan noget der. Og det er da bare fedt, når man kører op ad dernede, og man lige kan fange sådan en kurve i det rigtige gear, det rigtige tråd. Så man bare sådan trukker med rundt med cyklen. Så man lige får fundet den der teknik i det. Så det ser den fedt. Mega fedt. Nogle spørgsmål til hardwaren? Hvor langt skal vi cykle i dag, cirka? 40 stykker. 35, 40, 45 km. Hvad siger batteriet? Hvor meget? Det er bare voldtaget. Nej, vi tager lige nu. Vi tager lige softwaren nu her. Det her, det var hardwaren. Tænder den til venstre på skærmen. Det er ens på alle cykler. Der. Så det her det er kun on-off-knappen hernede. Så styrer I resten herfra. Så tror jeg nok alle sammen, de står på sådan en blå pind nede i bunden, og så 0,0. I må gerne se med herovre, hvis I vil. Så skal jeg nok lige stemme lidt mere. Nej, det kan jeg ikke. Ikke med kamera i hånden, der kan jeg sgu ikke køre rundt. Men ikke, du var med skide godt, Mila. Her er den sidste. Åsen, op til venstre, i nogle gode step-ups. Til sidst er det ekstremt stejl. Det er godt højt. Ja, godt. Det er bare allerhøje stiger, og bare alt i orden. Det er lidt for meget, men ja, det er det. Claus, den lige kan slukke for den. Og det er fandme tårligt. Bruno, så kom ned igen, Bruno.
Jeg ved sgu godt, Bruno, om møden. Godt. Det var bedre end mig. Ja, jeg håber, at den blev... Ja, bare så stille og roligt, Mille. Forestiller mig. Ja. Den kan du tage i YouTube. Den finder nok klik i hvert fald med alle det her. Det er det eneste klip, der bliver lagt ud. Det bliver det der. Din restitutionstid, den trækker ud højt aktivitetsniveau. Det er fra 14 dage siden, eller hvad? Ja. Det må være en gammel en lille. Okay, var det nu? Det er en dokumentar om gammel mand i Strømberg. Det øjeblik, vi kommer så lav. Ja. Så længe er det jo ikke. Jeg har 2 timer, så er der. Ja. Nej, det må ikke ske sådan noget. Manden går jo. Skide godt, René. Okay. Børnene på tur i dag. Ja, børnene. Tak for dig. Ja, selv tak. Hvad er det gået som det forventet? Ja, det tror jeg. Nogen bedre som andre. Og jeg skal Mille. Har du været en god dag på cyklen i skoven? Skide godt. Det gør vi en anden gang. Det gør vi igen.